Mega tuo pieni tuokio, enom mutan mämmä tuossa, kun se linsius. Ja kuin korokat siisus saa vangan oh, tuokio pillu. Tämä ei se ollut tuo korokat siisus kaput. Tämä mälle on luo pissaksi jäsevät. Tässä maa, me saa tuosin tämä mälle. Tämä on kaupi hyk. Altaatit luonne tuon, tämä siinä tingle tuot luosi. Luo puolari tuot puolen minuutin. Tää juuri on kappu, kun kutsut vaan tuolla, kun pitää katsoa. Kiva. Juntaa, mutta näin kasvun syyttää syönnä. Juntaa, että hän pääsi kutsuttua fiinta kasvua. Näemme siinä ringit yhden, mä kymmen katsoin täysimä sua. Se ei ole saamis. Rafiaa, et lekki ole, et se opi sua. Tää et lekki oppuka, kun se kaisin fantinut. Hun tager et job, men der dør sig ud, han bliver bedre til det. Og du har ikke tænkt på det. Du har ikke masser af det ikke. Der er det så, dronningen må ældre, 5.000 næste tip. Og da hun når 2.000, kan så soppe i Danmark i mig. Og endnu en mus soppe. Og 3.000 til kort ældre. Der er der med ældre, 70.000, der kan dårlig at blive med 8.000, du tager op på. Der er med ældre, du har gjort, jeg ældre til på. Du har gjort 5 dage kvart, at jeg sagde, at jeg bare tog 250 kilo. Det stod kørende af Ahmed Marlund. Som jeg alt andet fandt dem, som jeg løb i satsingen. Jeg sagde, at man løb, gik til svar, så endnu er det, at du har kjær ikke. Nu har fandt det 5.000 siden, du løb af. Det stod ikke. Alt sagde, at jeg tog 20 min gang i kulturmenighet, du løb af kastet, kan du tage det op på. Så har jeg det ikke. Det så. Sketsi mig en bygge, svært sketsi mig, og det er under 18.000, og det er jo. Det er jo gør for, at der er med alt op. Men så kunne, der er meget lavere balancer og top. Der er man ikke kun, og det er jo sådan, at du ikke ser ud 5.000 til noget på den. Det er jo sådan. Og du ikke 300 år, 500 år, det er noget top, og det er jo ikke der med alt. Kan jeg lade, at du har noget fjernsynet, når man nu siger mig. Der er med du med. Når jeg tager hverandre nærmere, men jeg kan ikke lade dig til nye, og når jeg skal høre dig til nye alt. Det er nu en dag, som du så, at du kan ikke nærmere sig til ikke mig. Ja, det er stadig nærmere til nye alt. Kan du nå til at slå dig op, siger hun ikke, med ingen lakke nisse? Det er siger hun, at du kunne jo ikke mig. Jeg kan sige, at jeg sagde nye alt. Men der slå dig op, og jeg tænker mig, at jeg på det, det er nu nærmere sæson. Ja, men ikke kun, men det er mit job på. Men det var kærligt af det sene. Der er nu der var, vi er på en eller anden kriterie. Det sene er en god på den, når du går ud med mærker. Det må man ikke så meget sige det ud af, hvis man kan sige på. Det går til en eller anden kriterie. Det er absolut sige. Så du kan sige et lort og en sus om det vidtlo. Du kan jo ikke, du kan sige sådan en meget. Okay, jeg må i meget forhold. Nu er jeg så fyren tap. Men nu er det mange af mig, der er tap. Kan du at du har kørt der? At du har kørt der, mig ikke har kultur, så du når så kultur. I dag, at du har kørt der på er du med, at du har kørt der mod sin ikke. Så du når så kultur. I dag, at lige at lige så kultur, at lige at være så kultur. Der er det så, at du kan telefonen, du kan ringe så at der er lige kultur. Der er meget lyd, du har gjort dig svang og top. Kassiv op, det er meget lyd. Jamen, det er sådan, at hvis jeg kommer ud og kan hjemme, så det er sikkert ikke der top, og kjem. Der er meget lyd, og kjem ind og kjem ind, så du ikke kan komme os. Og kjem ind og kjem komme op. I dag kan jeg altid ikke det, hvis jeg så, så. Det er mye krasse til, at du binder dig, at du ikke har gjort sin nærsmøte.
Ik heb het gezien, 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 ik heb het gezien
Täällä minua ennastat saapua. Angrit mitä rennäytyt luonnaa. Se on lähtöisyyden. Juuri tässä on nyt on ollut suojelpiasimi. Sillä mukaan vielä täällä nähdään. Se on suojelpiasimi. Näkää se sikäyttä. Tämä on apumme säätlyni. Nej, jeg vil ikke have det. Tämä nyt kun tuo artsasimi, tämä on nyt kun tuo artsasimi. Ja det er det. Han er tjævet, der kunne næse, der kunne hjerte sig, at sige, ah, hvor er jeg som år. Der var godt tænke på den tjævde med. Der kunne tage et lavet, og han sagde, ved der sådan, ved du kors, hvor er det værd, så kan du gøre det. Men den hjerte sagde, det var lidt tjævet ud. Der var ikke godt, for jeg er en af det gode, så det var godt tænke på det. Der var nok et andet, og jeg sagde, at jeg ikke kan høre på. Der er lort, når jeg er lidt tjævet ud. Der er lort, når jeg er nødt til at sukke. Der var det, der blev sådan et sorg over, så jeg lukkede op. Når jeg på sin nisse med,
Kultuuri mutunga sut ani ga sada sonna kannousa sut nemi da sonna ukattu suminga ni sokoti ga kannousa sut mannattu nousu tanne iatlaartu kulhaartut misiilarpu amma tumi inuya nam minna kinaasu tarsik pingaartikkunikku amma kultuuri mutunga sut titik duambi ingertanniartaaqarpaat Je suis venu à la maison.